Hej og velkommen til. Vi skal kigge lidt på direktnotation, som er en måde, vi kan spare os selv for lange matematiske udtryk, som vi har her, og i stedet for at koncentrere os om fysikken i problemerne. Først vil vi komme med et motiverende eksempel, og derefter vil vi vise en anvendelse, som kaldes Fourier's trick. Forestil jer, at vi er ude efter middelværdien af z-koordinaten i et hydrogenatom. Jamen, så har vi brug for at integrere over hele rummet af de komplekst konjugerede bølgefunktioner. Vi har brug for r cosinus theta, som er z-koordinaten i sfæriske koordinater. Igen bølgefunktioner og en Jacobi-funktion til sidst. Det er et meget langt og kompliceret udtryk, hvor der egentlig ikke er meget fysik i. Ved hjælp af Dirac-notationen, så kan vi samle de her integraler og komplekst konjugerede bølgefunktioner og skrive dem i en bra, som vi skriver med NLM, som er de kvantetal, som vi har brug for at regne det her. Så er der r cosinus theta, som er fyldet, vi er ude efter, og resten smækker vi ind i en ket, som er den tilsvarende til denne del af integralet. Yderligere så kan vi se, at da store r den kun afhænger af lille r, og tilsvarende vil integralet over r kun tage r med her, så kan vi separere vores løsning yderligere. Og vi kan lave nye tilstande, som hedder NL, som afgør den radielle del af bølgefunktionerne. Her vil så kun være R tilbage, og tilsvarende vil vi have en ket med NL. Yderligere vil theta og cosinus theta kun være afgjort af L, så vi kan lave en bra, som hedder L. Cosinus theta som fyld, og tilsvarende en ket, og det samme for m, den sidste, som ikke har nogen direkte indflydelse på integralet. Her har vi så taget al fysikken ud og ser, at r afhænger kun af n og l, og cosinus theta kun bliver afgjort af l, og dermed har vi pillet det vigtige fysik ud af det matematiske problem, og det er meget lettere at overskue. En vigtig pointe der er her, hvordan er vi kommet frem til navnene nl og L og så videre. Og det smarte ved Dirac-notationen er, at du kan selv kalde tilstandene, hvad du vil, så længe de har et navn, som giver mening for dig. Her har jeg valgt N og L, fordi jeg ved, at N og L alene afgør den radielle del af bølgefunktionerne, og derfor så vil det her navn give mig al den information, jeg har brug for af fysikken af problemet. Og det samme for L og M, så jeg kan overskue det simpelst muligt. En anvendelse af Dirac-notationen er som sagt Fourier's trick, som vi her vil vise, hvordan man kan bruge til at finde koefficienterne cn, hvis man har en fuld bølgefunktion. Lad os starte med at skrive den fulde tidsafhængige bølgefunktion op ved Dirac-notationen. Her vælger jeg at bruge det samme fyld i ketten, det vil sige et stort si, til at beskrive tilstanden, fordi det er den eneste måde, jeg kan komme på at beskrive al informationen på en nem måde. Summen har vi ikke brug for at skrive op på en nemmere måde. Cn'erne er blot koefficienter, og her vil tidsafhængigheden også bare blive skrevet op, som den er. De stationære bølgefunktioner vil jeg vælge bare at kalde n, fordi jeg ved, et givet n ved præcis, hvordan bølgefunktionerne opfører sig, og det giver mig al den information, jeg har brug for, og er den nemmeste måde at skrive det op på. Tricket er så, at hvis vi kender bølgefunktionen til tiden 0, beskrevet ved denne ket, så tager vi og ganger en bra på fra venstre, hvor vi tager en vilkårlig bølgefunktion, og fordi jeg har brugt n allerede, så kalder jeg den m. Tilsvarende på venstre side, så vil vi få en sum stadig over n, og braen m vil gå ind i summen. Da den er lineær, så vil den hoppe forbi cn, og fordi tiden er 0, så vil den her eksponentielle faktor blot give 1, og vi vil få det indre produkt mellem bølgefunktionen, som jeg har valgt at beskrive ved tallet m, og den jeg har valgt at beskrive ved n. Fordi vi allerede har løsningerne for de stationære tilstande, jamen så ved vi, at
indre produkt mellem M og N. Det er et Kronecker delta. Og det vil sige, at det her indre produkt det er 0 i alle de tilfælde, hvor M og N er forskellige, og udover det er et 1. Det vil sige, at summen kollapser, og ud kommer blot koefficienten CM. På den her måde så kan vi finde alle disse koefficienter, når vi har givet en bølgefunktion, hvilket vi vil bruge, når vi skal kigge på tidsudviklingen af tilstanden senere. Bemærk her, hvordan det blev nemmere at overskue, hvad der foregår ved at bruge simplere Dirac-notation i forhold til at skulle have mange sier trukket med rundt.